Den almene STX-uddannelse, bedre kendt som gymnasiet, er for mange det, der følger efter folkeskolen. Det gælder også for mig selv og de seks medvirkende. Gymnasiet og gymnasietiden er noget helt specielt for alle, der går igennem det. Alle har hver deres historie og minder derfra. Vores og min årgang er heller ikke nogen undtagelse. I 2019 startede vi som første G'er på en skole med en tidslinje, der startede lang tid før vi overhovedet blev født. Det vi filmede første gang den 4. juni 2020, var det under 3 år til, det var vores tur til at stå i samme sko som studenterne fra årgang 1967. Der sidder der, spændte og klar på, hvad fremtiden bringer. Om lidt er det os. Følg med årgang 2022 fra Øregård igennem gymnasiet. Der bliver sat lyd og billede på, hvad mange andre fra årgang 2022 også kunne have følt i højere eller lavere grad. En gymnasietid, ingen havde regnet med, skulle være på den måde. Efter et utal af lockdowns har vi alligevel været heldige at opleve en gymnasietid med mange glade og positive oplevelser. Måske specielt det, vi alle så frem til i 1. G, studentervognen. De seks medvirkende, Livia, Laura, Sebastian, Anna Chanel, Villas og Jude, har jeg fulgt i løbet af deres gymnasietid for sammen at kunne opleve, hvordan en gymnasietid kan se ud på godt og ondt. Jeg håber alle, ung som gammel, student, ikke student eller måske kommende student, vil følge med og se rejsen for de seks elever. Jeg hedder Jude. Jeg hedder Livia. Jeg hedder Villas. Jeg går i 1. S, og jeg går i 1. Y. Jeg går i 1. P. Altså, jeg valgte at gå i gymnasiet, fordi det virkede som om det, jeg sådan, det var det, jeg mest havde lyst til. Altså, jeg synes, gymnasiet kan være lidt meget nogle gange. Og nogle gange, hvor jeg synes, at man lige bliver til at trække vejret en ekstra gang. Men jeg synes tit, at jeg tænker, at det hele giver sådan lidt pote. Jeg hedder Laura. Jeg hedder Sebastian. Jeg hedder Anna Chanel, og jeg går først i W. Jeg går i 1. W. Og jeg går i 1. Y, som er science studieretning. Altså, jeg valgte gymnasiet, fordi det ligesom var adgangskravene til den videreuddannelse, jeg gerne vil på. Og så tænkte jeg, at STX var en god mulighed. Vi vil beskrive det første år af gymnasiet som udfordrende og socialt og spændende. Så jeg tror det bliver meget hårdere end 1. G, altså, fordi det, jeg i hvert fald har snakket med en del af 2. og 3. G'erne. Siger alle sammen, at 1. G det er ren leg, og 2. G og 3. G det er hårdt arbejde. Ja, det har været muntert. Festligt, hårdt og muntert, tror jeg. Nok de 3 år. Altså, jeg hører selvfølgelig tiden af det fedeste. Og at det alle ser frem til, og det, altså sådan, jeg synes også, det er fedt, at man har ligesom, når man synes, det hele er lidt hårdt og sådan noget, altså tænker man frem til der, hvor man skal få uge på, og det hele bare er det værd at have den fedeste uge, og jeg glæder mig helt vildt meget. Og så kom den så, Danmark går i lockdown, det kan jeg tydeligt huske. Jeg var rigtig, rigtig glad i den første uge. 2. G for årgang 2022 skulle vise sig at være et år, hvor stort set alt var påvirket af corona. Restriktioner, hjemmeundervisning, selvtest, mundbind og den ene aflysning af sociale arrangementer efter den anden. Det betød også, at vores anden store opgave i gymnasiet, SRO, blev hjemme foran computeren. Hej, og velkommen til mit værelse. Jeg sidder herhjemme, fordi at coronaen har jo ligesom kom ud endnu mere igen. Den har ligesom falmet lidt der i sommer. Men nu bare en hel hverdag. Altså, vi har jo siddet hjemme og haft online undervisning siden en gang i december, tror jeg nok. Vi er så begyndt på at skrive SRO. SRO, det er den store opgave, der er i 2. G. Og SRO skal jo så foregå virtuelt, siden vi jo ikke kan være over på skolen. Ja, det er jo snart været et år med virtuel undervisning, som har været både og. Altså, det har været, det har været lærerigt på mange måder, men jeg har lært sig selv lidt bedre at kende. Men faktisk for min årgangstilfælde, der prøvede vi jo det samme i 1. G, da vi skulle skrive vores DHO. Der var det første lockdown, så der skulle vi også sidde hjemme og skrive og have vejledning på Teams og snakke med vores venner i Teams. Der er ikke så meget at fortælle. Vi laver ikke rigtig sin skid. Altså, jeg laver ikke en skid. Jeg har virtuel skole, skriver SO. Ser Netflix. Og
Der er ikke noget at lave ellers. Og lige nu er det jo februar. Start februar. Og ja, jeg ved virkelig ikke, hvornår det er, at, altså, hvornår det slutter det hele. Som dagene gik, begyndte isoleringen fra andre unge at indfinde sig negativt hos flere og flere. Jeg savner mine venner, og jeg savner festerne, og jeg savner især ikke arrangementerne. Jeg savner alle caféerne, og jeg savner alt ved Øregård. Den manglende sociale kontakt skulle vise sig at have en større påvirkning på de unge end først antaget. Dermed steg og steg mistrivslen. Gymnasierne gjorde alt, hvad de kunne, for at vi kunne have en lille smule social kontakt virtuelt. Men intet er bare det samme som i virkeligheden. Klokken er 21:53. Og jeg stresser. Ja, så savner jeg sgu bare at komme tilbage på skolen. Bare sådan hele atmosfæren at komme tilbage og se ens venner og være der. Det er også det, der gør meget af at gå i skole, synes jeg. Helt klart det sociale. Hej, klokken den er nu 15:05 den 11. februar, og jeg har lige afleveret min SRO. Jeg har vinterferie. Jeg har fået afleveret SRO. Det føles godt at få det overstået. Det tog fandme lang tid. Vi kom igennem 2.G og SRO-skrivningen med helt andre ting i bagagen end først forventet. Minimal social kontakt og utallige timer foran skærmen blev hurtigt noget, man lagde bag sig. Vi kom i 3.G, og hurtigt blev det på Øregård tid til gala, kort efter tid til SAP-forberedelse, og derefter til skrivningen i SAP. Meget er sket siden 1.G. Nu møder vi de medvirkende igen, kort inden eksamensperioden med et reduceret antal eksamener for alvor går i gang, og de inden længe kommer ud fra sidste eksamen. Tiden på gymnasiet er snart slut, men hvad husker de medvirkende egentlig, der er sket, og hvad er deres tanker i slutningen af 3.G? Det, der er sket siden sidst, vi var her og filmede i 1.G, altså, skal ikke have været trimmet lidt, kan man sige. Men ellers så tror jeg også, at det nok det største, der er sket i verden eller i Danmark, det er selvfølgelig corona. Corona selvfølgelig også fyldt helt vildt meget. Jeg tror bare, at det er fyldt så meget på det sidste, at det ligesom er blevet hverdagsting. Så det, jeg husker mere tilbage på, det med de her positive ting, der er ligesom er kommet ud af corona, altså mere sammen med familien, af de stunder, man har fået der. Altså, gymnasiet har klart været det værd for mig, fordi at man har fået ekstremt mange venskaber ud af det, og vildt meget læring. Og sådan noget sådan dannelse af det. Og man lærer vildt meget om sig selv og om andre mennesker. Og så ja, jeg ville ikke have det foruden. Jeg troede ikke helt, det ville gøre så meget for mig igen at gå i gymnasiet. Jeg vidste, at det ville være fedt, men jeg vidste ikke, at det ville gøre så meget indtryk på mig, fordi jeg tænkte, at det var også kun 3 år, sammenligner man det med, at jeg har gået i folkeskole i 10 år. Men jeg har mærket her til sidst i slutningen, vi havde vores sidste dansk team for ikke så lang tid siden, hvor alle nærmest begyndte at græde og sådan noget, fordi vores dansklærer holdt en rørende tale for os. Jeg synes, at den sociale del har næsten været sværere, end man troede. Netop fordi, at man går meget, altså, lever meget i en tid, hvor man er meget gerne vil være en del af det hele, og svært ved at skulle netop acceptere, at man ikke altid kan være en del af det hele. Og det føler jeg simpelthen har været kommet meget til syne i hvert fald de år, vi har gået her. Men sådan, ikke på den måde af, at det har været svært at have gode venner, fordi alle har været super søde, og man har fået mega gode bekendtskaber og sådan noget. Men det har da været svært at og sådan altid skulle kunne følge med det sociale. Et citat, som man kunne tro var passende at sige til jer kommende studenter, det er Frank Sinatra's "If you can make it here, you can make it anywhere." Men det passer faktisk ikke. Det gør det ikke, for husk nu på, selv hvis I ikke synes, I helt har made it here, altså klaret Øregård og gymnasiet godt nok, ikke helt har klaret det sådan, som I havde håbet på, så kan I altså godt klare jer derud alligevel. Der er så meget mere end det, der sker her. Selvfølgelig er der det, og det vil I finde ud af snart. Jamen, den sidste dag blev på mange punkter lidt vemodig på en eller anden måde, ikke? Men jeg tror også, at det bliver befriende på en eller anden måde, fordi det bliver sådan et lukket kapitel. Huen på til sidst var helt sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal kunne forklare det, det var det helt uvirkeligt. Sådan, det gik ikke, altså sådan, det var ikke gået op for mig, at nu var jeg ligesom færdig med STX og gymnasietiden og bare sådan generelt skole, og nu står jeg ligesom lidt på egen ben.
Jeg kan stadig huske, at vi kom ind i 1. G. Det er helt utroligt, det her. Jeg valgte gym, fordi det var det, mine venner gjorde, og det var det obligatoriske. Sådan, det var meget sådan, hvor jeg var. Det var bare, hvis du ikke tog gym, så gjorde du noget forkert. Men så når man kommer ind i gymtiden, så er der mange, der dropper ud, og så opdager man, det er meget valgfrit, og det er rigtig sjovt. Ja, altså jeg tog også bare gymnasiet, fordi det var ligesom obligatorisk. Fordi den folkeskole, jeg gik på, var der tilknyttet et STX-gymnasie. At jeg så skiftede derfra, men er jo sådan noget andet, men at det var ligesom bare lidt det eneste, der var, tænkte jeg dengang. Altså jeg valgte gymnasiet, fordi det ligesom var adgangskravene til den videreuddannelse, jeg gerne ville på. Og så tænkte jeg, at STX var en god mulighed. Ja, jeg overvejede bare mine muligheder, og jeg tænkte, at jeg gider ikke i en 10. klasse. Det havde jeg ikke lyst til, fordi hvis jeg så skulle starte i gymnasiet, så ville jeg være lidt meget ældre end alle andre. Og så tænkte jeg, at STX, det ville være en bedre mulighed end sådan noget som handelsgymnasium, i forhold til, hvad jeg gerne vil i fremtiden. Men så er du lille. Se, der kan man jo så sige, at dengang, der vidste jeg så meget, hvad jeg gerne ville, det ved jeg så ikke nu. Så adgangskravet til videreuddannelse i det. Det ved jeg sgu ikke længere. Vi har haft vores sidste modul, gala, fest, aflevering, dag-til-dag lektie og ikke mindst vores sidste eksamen. Netop sidste eksamen bliver det sidste tal på vores eksamensbevis. Det er formelt bevis for, at vi er gået i gymnasiet og har klaret det. I forhold til det med snit og at hele gymnasiet bliver kogt ned på det, det er bare heller ikke det, man kan kode sammen til, for det er bare meget mere end det tal. Først jeg tænker på, når jeg tænker tilbage på gymnasiet, det er nok det sociale. Det er nok blevet nævnt før, tror jeg, men det er fordi, at det fylder fandme en del, når man går rundt. Jeg kan sige tæt op af alle de mennesker, man skal bruge tre år af sit liv med. Jeg tror, det er fede tider, fede stunder. Det er sgu fedt at gå i gymnasiet. Jeg tror også meget rigtigt, jeg tror bare, jeg er blevet lidt bedre til at uddybe. Jeg kommer helt sikkert til at savne alle menneskerne. Altså bare det at gå forbi nogen på gangen og kunne sige hej. Altså man behøver ikke at snakke sammen, men bare det at kunne se folk. Og ja. Man får gode minder tilbage, når man ser nogen. Om 10 år håber jeg, at jeg er lykkelig. Ja. Altså lige så lykkelig og lige så glad, som jeg er nu, hvis ikke mere. Ja. Med både masse nye gode venner, men også de altså, holdt fast i gamle venskaber. Ja. Håber jeg virkelig, at jeg stadigvæk sidder og kan dele gode gymnasieminder med folket. Og om 10 år, der vil jeg nok huske 1. G og 3. G. Starten 1. G og slutningen med 3. G mest. Altså ja, introen. Og der var vi jo corona-lockdown. Der er der ikke noget at huske fra. Det er jo ikke fordi, du har sådan det her, wow, der vågnede op klokken 10 og faldt i søvn igen klokken 12. Ja. Så det. Ja, med 3 år, så tror jeg, vi vil beskrive gymnasietiden som sjovt. Ja, presset. Helt sikkert presset. Ja, og udvikling. Det, jeg vil huske tilbage på Mørgaard om 10 år, det er nok de mennesker, jeg har mødt. Og de, sådan, de mennesker, man har mødt, men også de gode stunder og minder, man har delt med andre mennesker, som man kan samles omkring og se tilbage på med et smil. Ah, så man starter ligesom. Husk det, som mange har sagt før mig. Sørg for at blive til nogen, ikke kun til noget. For den vigtigste karakter er den menneskelige karakter. Årgangen er nu 2022 på Øregård gik ud af døren for sidste gang den 24. juni 2022. I de samme dage gjorde tusindvis af andre studenter det samme. Vi gik op i vognen og oplevede det, vi i 3 år havde arbejdet hen imod. Ved det sidste stop stoppede vores gymnasietid. De sidste minder og oplevelser blev skrevet ned i kapitlet for denne del af vores liv. Tiden er kommet, hvor mange drager ud i den verden, som for få år siden var lukket helt ned. Vi går i hver vores retning, men alle med mindet om gymnasietiden.